Mathias Pedersen, hvad så du i dag i jeres kamp mod Roskilde på nær nederlag? Jamen, mange gode ting, synes jeg. Synes, vi kommer med et rigtig fint udtryk. Specielt de første, nærmest indtil de var scoret, kommer vi egentlig blæste ud og skaber mange store chancer. Og at vi ikke kommer foran, synes jeg egentlig er lidt et mirakel. Lige nu der spiller vi bare kampe, hvor vi skal skabe flere chancer end de andre. De scorer på praktisk talt alt, og vi skal bruge mange chancer. Men er der nogle ting i den kamp her i dag, som ligesom gentager sig i forhold til de andre også? Det der med, at I skal ud og jagte? Ja, altså det er det af kynismen, der et eller andet sted går igen. Hvor jeg lige netop, på trods af at vi måske har chancerne, så scorer vi ikke selv på dem, og i vores eget felt er vi heller ikke kyniske nok. De skal nærmest bare kigge på vores mål, ikke så scorer de. Så det er, på den måde er det lidt op i bakke, men et eller andet sted, det falder tilbage på os selv, og vi er ikke kyniske nok lige nu.